Vi skal i gang med at bevise den 9. sætning, og det sætning det er, funktionen fx lige med x i anden er differentiabel i x0 og har differentialkvotienten f mærke x0 lige med 2x0. Ja, og så er jeg tegnet herover, hvor vi kan se, at den funktion, vi arbejder med, det er f af x lige med x i anden. Det kommer til at se sådan her ud, grafen, og vi kommer til at arbejde med x0. Og det vi har her, der har vi taget 2 punkter. Vi har taget x0, som er fx0. Et andet punkt, som vi kalder x0 plus h, og f af x plus h. Når vi har 2 punkter, så kan vi gå ind og finde differentialkvotienten. Eller ja. Og det vi arbejder med her, det er en sekant. Og det vi gerne vil ned og finde vores differentialkvotient, det er vores tangents hældning. Lige nu har vi vores sekants hældning, og det er det, vi kan arbejde med. Den afstand, der er her, det er den, der hedder h. Vi ved, det er en god idé at have h med, og den kommer vi også til at bruge i vores tretrins. Tretrinsreglen hedder den. Ja. Jeg tænker bare, at jeg går i gang med tretrinsreglen. Skal vi bruge til at beregne. Og først, så vil vi gerne finde afstanden mellem de to herover, og den kommer jeg til at kalde for delta f. F, den her, minus med den her. Så det bliver skrevet op. F x0 plus h minus f af x0. Og den funktion, vi har, det er x i anden, så jeg sætter x i anden ind. Det er så første led, kommer vi anden, plus det andet led i anden, plus den fordoblede samlede produkt af de to her, plus en anden 2 gange. Det er så 2 x0 h, og vi har vores minus x i anden her også, x0 i anden. Den kan vi godt forkorte. Vi kan også godt have forkortet den her med, jeg sprang lige et led over. Men vi kan forkorte de her 2. Og så står der h i anden plus 2 x0 h. Det var vores første trin. Så vil vi gerne til vores andet trin, og der vil vi finde differentkvotienten. Og det gør vi, den kender vi godt. Det er det her med at tage y2 minus y1, x2 minus x1 og sætte over hinanden. Det kalder vi for a, og den kan også forkortes til delta f. Det er den, vi lige har fundet herovre. Det er den afstand mellem de to her. Og så divideret med h, som er afstanden herover. Delta f, den kender vi. Det er h2 plus 2x0 h. Og h, den tager vi med videre. Det her, det kan vi også. Her har vi 3 h'er, og de kan gå ud med hinanden. Så den her, hvis vi dividerer den her h med den her, så bliver den fjernet. Og herover, den er i anden, så tager vi en herover, så står der i første. Og så fjerner vi den her. Så det vil være lige med h plus 2x0. Nu har vi altså hældningen på vores sekant herinde. Så vil vi gerne videre til vores trin 3. Og det er, at vi skal se, hvad der sker, når vi trækker h så tæt på 0 som muligt, eller trækker h mod 0. Hvis vi tager det herover, h det er den afstand her,
Så hvis vi begynder at flytte på h, så vil det her punkt gå længere og længere ned på grafen. Så hvis vi sætter den her, så vil sekanten være tættere på vores tangent, og vi skal få dem til ned og ligge oven på hinanden og være så tæt på som muligt. Og det gør vi ved at finde grænseværdien. Og grænseværdien, det skriver vi op sådan her, og vi skal have h mod 0. Lige nu der har vi det her, vores regnestykke heroppe. Den her, den har vi forkortet ned til det her. Et h plus 2x 0. Og når vi trækker h tæt på 0, så tæt på 0 som muligt, og går helt ind og være 0, så bliver den her fjernet. Den bliver simpelthen til 0. Og vores f-mærke er x0. Det er det, vi har fundet. Vi trykker den ned og lægger ovenpå. Det bliver 2x0. Ligesom der stod heroppe. Og det vil sige, at vi har bevist, at funktionen f af x i det med x i anden, den er differentiabel. Og den har også differentialt quotienten hernede. Og den er differentiabel, det vil sige, at hver eneste gang man får den her, på grund af at man kan få det her, så kan man bruge den, fordi vi kan gange 2 gange x0 med alle tal. Og derfor vil den altid være differentiabel. Den eksisterer, og man kan bruge den heroppe. Håber jeg kom godt igennem det. Moin.